Henrik Hangård fik en gastrisk bypass for 3 år siden. Dengang vejede han 145 kilo, og hans BMI lå på 44. Jeg har været dygtig til at tage mig, og også været standhaftig mange gange, og tabt mig både 15, 20 og 30 kilo. Men de rører lige så hurtigt på, som når man stopper kuren. Så det har været sådan noget jo-jo-vægt. Så en dag på arbejde, så var der en kollega i FIS, der siger til mig, prøv at se ham derovre, der går med datteren på hånden. Jeg troede lige, det var dig, for han havde jagt mig ind til. Og så jeg hans størrelse. Og jeg synes, han så stor ud. Og jeg tænker, hvis min kollega synes, at det kunne ligne mig, og jeg så det der billede af ham, der gik med pigen på armen, sådan havde jeg ikke lyst til at se ud. Sådan havde jeg ikke lyst til at min datter skulle være sammen med mig. Jeg vil gerne være der for hende altid, og gerne vil lege med hende, så hun ikke kun skulle lege rundt omkring mig. Så det var ligesom der, hvor jeg tænkte, nu skulle der til at ske noget. Henrik følte sig ikke tryg ved tanken om en fedmeoperation. Men han fik en henvisning til en forundersøgelse, og her hørte han først overlæge Jens Frumholt fortælle. Da han så begyndte at snakke, så lød det nærmest som en skræmmekampagne med de ting, han fortalte om, hvad der kunne ske under en operation, og hvor meget mere besværligt det var, når man havde den størrelse, som vi havde. Og jeg tænkte, at holde der så ellers lige op, og hvad laver jeg hernede? Men så var jeg så, at han begyndte at sige, at det er ikke jer, der har ryggrad som en regnorm. Det er ikke jer, der ikke kan finde ud af, hvordan I skal tabe. Det er hjernen, der modarbejder jer. Og med den størrelse, som I har nu, så er der større chance for at dø, end alt det, jeg lige har fortalt jer, med hvad der kan gå galt under operationen. Og der faldt alle paraderne ned. Henrik måtte på numopulver den sidste uge for at få tabt sig de 8%, for slankekuren var svær, når han lige skulle smage alt den gode mad for sidste gang. Man skulle jo til at vinke farvel til en masse mad, og vidste ikke, om man kunne tåle rundstykker, eller vidste ikke, om man kunne tåle pizza, eller vidste ikke, om man kunne tåle den ene fede ting. Men det er jo også hård kontant. Har du ikke tabt dig de 8%, når du kommer ned på selve operationsdagen, så bliver man sendt hjem igen. Det blev dagen, hvor Henrik skulle opereres, og det tog 2 timer, fra Henrik gik ind på operationsstuen, til han vågnede igen på sin stue. Jeg regnede med, at jeg kunne mærke en hel verden til forskel ind i mig, efter de her både var ved at snitte i min mave og ommøblere tarme og så videre, men jeg kunne indtil mærke. Jeg følte ingen sult og ingen mæthed. Jeg kunne godt mærke, at jeg var tørstig i munden, men jeg følte ingen tørst. Så det var meget vigtigt at få de portioner, man nu blev, der nu stod på den nye kostplan, man har fået. Og man fik skrevet ned, hvor meget man har fået spist. Og på de rigtige tidspunkter. Så man hele tiden var chauffør, men jeg kunne ikke spise så meget, som der stod, selvom det var latterlige små portioner. Altså, det var noget med 1 dl yoghurt. Det startede med, at man nærmest bare dyppede teskeen ned i skålen, og så ind i munden med det, og så... Det er jo, men det er svært at spise, når man ikke er sulten. Så det var en hel omvæltning fra at vågne op om morgenen til at bare være rigtig sulten. Og Henrik kunne mærke vægttabet med det samme. Jeg tror, hvis vi snakker den første måned, der tror jeg, at jeg tabte mig lige knap 15 kilo. Det gik rigtig stærkt, og så gik der hold i det. I 14 dage, hvor vægten den bare stod bumstille. Det var enormt frustrerende. Men lige efter bogen. Mit mål, det var at komme ned under 100 kilo. Det var mit endelige mål, og det mente de sagt, at det kunne lade sig gøre. Men jeg fortsatte jo ned til 90 kilo, og jeg fortsatte ned, til 82 kilo. Og så skulle jeg ikke tage mig mere. Og der er der så også gået omkring 1,5 år. I dag kan Henrik spise alt, men sund kost og små portioner. Og så skal han være forsigtig med sukker og fedt. Jeg ved godt, at jeg kun skal spise 1 stykke kage. Og ikke 2 stykker, fordi så er der for meget fedt og sukker, og så får jeg både kvalme, ondt i maven og rystetur på en gang. Så med alt det, der har været med at lære at spise igen, og med at ikke at kunne tåle nogle ting, og det er simpelthen den bedste beslutning, jeg har taget for mig selv. Det er en følelsesmæssig rutsjebane at komme ned i vægt. Det er ikke bare fod og gammel det hele. Der kommer
mange tanker og selvopfattelse og ting, man tror om sig selv, ikke er, som det er. Og, altså, at det er psykisk, den psykiske del af selve vægttabet spiller en stor rolle. Og faktisk, da jeg nåede ned på de 82 kilo, og jeg ikke skulle tabe mig mere, og ikke skulle tænke på at skulle tabe mig mere, så er det faktisk lidt tomt. Underligt nok, jeg burde være utrolig glad for, det var jeg også, men samtidig så giver det sådan en lidt en tomhed, fordi vægttab har bare altid fyldt 100% i hovedet. Men hver gang man skulle spise noget, har man tænkt over, skal jeg spise det her, eller skal jeg ikke spise det her? Var det noget, jeg kunne spise i stedet for, og nu vælger jeg at spise det her? Altså, der har hele tiden været så mange tanker omkring, og lige pludselig har man nået sit mål. Og det tror jeg ligesom en sportsmand, der opnår det største mål. Altså, hvis man vinder verdensmesterskabet, hvad skal man så sætte nye mål? Man havde jo en anden rolle før, at der var man klassens tykke dreng, eller den største mand i lokalet, eller i hvert fald en af de største. Og så brugte man lidt det, som så var det jo ligesom et forsvar allerede. Jamen, det er den, jeg vidste, hvilken rolle jeg havde. Og nu er jeg jo bare ligesom som alle andre.